så er første dag overstået, hvis man kan sige det sådan. Jeg svømmede 100 fri i dag, og det gik skide godt i morges. Og her til aften, der gik det bare ikke godt. Det har været en rodet dag. Jeg føler ikke, at jeg har haft en optimal dag. Der har været mange ting inde i mit hoved. Lige pludselig kunne jeg ikke finde min konkurrencedragter. Så var der en hel masse stress omkring det. Og ej, kender I det, at man bare ikke har en god dag? Og det havde jeg ikke i dag. Jeg havde en rigtig lortet dag i dag. Og det tror jeg, Marco han er inde i. Nej, skal han? Ja, but tomorrow's a new day. And tomorrow's where the fun begins for us. Yeah. This is where she let us start to shine a little. Det gode ved det her er, at det var 100 crawl. Og 100 crawl er ikke noget, jeg har trænet til. Så derfor så betyder det ikke så meget. Og jeg kan ikke undgå at være irriteret, men det betyder ikke så meget. Så nu skal jeg bare have det ud af mit hoved, og så er der en ny dag i morgen. Og i morgen der er der 50 butterfly, og det bliver pisse sjovt. Mm. Og det glæder jeg rigtig meget til, og det har jeg trænet til, og det kan jeg på ryggraden. Så nu skal jeg bare ud og have det sjovt i 50 butterfly i morgen. Virkelig sjovt. Virkelig sjovt. Så er det 50 butterfly i dag, og jeg er på vej til finalen, eller det vil sige, vi er lige på vej ad døren nu, for at svømme finale til 50 butterfly. Det bliver spændende. Det bliver super spændende. Der er rigtig meget på spil, men jeg har det godt med det, og jeg glæder mig rigtig meget. Dejlig massage af Julie, og nu er vi på vej til Lyngby for at hente Billy Mae, som vi ikke har set i to dage. Ja. Næsten. Det bliver dejligt at se hende, og så skal vi bare hjem og slappe af. Og så er der jo en ny stævnedag i morgen, som så bliver sidste stævnedag med Danny Jo. Så tingene fungerer, og jeg har det godt, og jeg er glad, og det bliver rigtig dejligt at se Billy. Jeg skal ind i Godmorgen Danmark. Og snakke om mit VM-kval. Så det bliver spændende. A few moments later. Den er fed. Den er fed på den her, der er så på Frankrig. Skal jeg tage den? Nej, jeg er sådan en god mand. Prøv at tage den, hvis du tager fransk. Så det der sker, det er at det der sker, det er, at Sara og jeg, vi skal tatoveres i dag. Ja, og jeg undskylder mange gange for Saras behalf. Men Jeppe skal lige tusse lidt på os i dag. Det skal ske nu. Det skal ske nu. Ej, så skal du være rigtig YouTube-agtig, så skal du, sådan, når du kommer op, så skal der stå ligesom at, og så dit Instagram tattoo-navn, så kan man trykke på det, så skal du også en hyperlink. Det var dumt. Det ville være sygt nice. Jeg har ikke rigtig på YouTube. En hyperlink. Nej, ikke nej, til din Instagram. Det ville være nice. Så man trykker. Men det kan man ikke på den her. Jeg ser meget godt ud i dag, hva'? Jeg har lige valgt en dag, hvor jeg gammel gro. Men Jeppe, altså, vi har jo lige snakket om det, du skal tusse på mig, for eksempel. Du får ikke helt lov til at slå dig fri i dag. Jeg får aldrig lov til at slå mig fri på sådan noget. Det er en lille bølge. Ja. Skal vi lave en lille olympisk ring, en rød ring? Ja, fordi at den er fadet lidt. Den er så fadet lidt. Ja. Er mild. Er du lidt skuffet over mig? At du ikke får lov til at slå dig løs på? Så kan jo så mange andre ting, ikke? Så kan jeg så mange andre ting, okay. Så er det lidt nemmere på en måde. Hvad nu hvis jeg sagde, at jeg også godt ville have en diamant på numsen? Så laver vi en diamant på numsen? Du er godt klar over, at det her det kommer med på min YouTube. Og vi viser selvfølgelig alle resultaterne, når vi er færdige. You ready? Ja. Pretty.
Good job, Jeppe. Så, nu er jeg lige til frisøren. Hej, René. Hej, hej. Og det er bare lækkert at få en lille opfriskning her. Mit hår, det trænger rigtig, rigtig meget. Til både at blive klippet og lige frisket op, så vi er klar til forår. Og en god hårkur. Ja, og en god hårkur, lige præcis. Det bliver så godt. Nå, så er jeg lige... så jeg skulle lige ud og køre en tur her. Jeg skal til Rødby. Lalandia i Rødby. Fordi jeg tænkte, jeg får ikke nok vand her i min fridag efter trials. Ej, jeg skal til møde med Vandakademiet. Som jo består af Rikke Møller og Lotte Friis og jeg, som har stiftet Vandakademiet sammen. Og nu skal vi til møde i Lalandia for ligesom at snakke muligheder med dem. Hvordan... jamen altså, om vi kan lave et samarbejde med dem simpelthen. Så det er lidt, det er lidt spændende. Det er en super lang køretur, skulle jeg helst sige, til Rødby. Men ja, jeg ved sgu ikke lige helt, om de overhovedet er interesseret i os. Men nu har de i hvert fald sagt ja til et møde, så det må være et godt tegn, tænker jeg. Udover det, så har jeg jo fri her de her dage efter trials, og det er simpelthen så dejligt, men jeg føler stadig ikke helt, jeg kan slappe af, selvom jeg rent faktisk har fået fri. Så det er lidt mærkeligt. Jeg tror måske bare, nu har jeg kvalificeret mig til VM, og nu har jeg 1 milliard ting oven i hovedet, som jeg tænker på, at jeg skal og gerne vil, og jeg er rimelig sådan desperat for at komme tilbage til træning og bare komme i pisse god form, altså. Så god form, så jeg rent faktisk har noget at nedtrappe af, når vi når til VM. For det havde jeg ikke rigtig her til trials. Det var jo sådan lidt, så jeg kun 2,5 km per pas og sådan nogle ting, så det er jo begrænset. For det første, hvor god form man kan komme på 2,5 km per pas, og så også, ja, man kan jo så ikke rigtig nedtrappe af det. Der mangler rigtig, rigtig meget. Der mangler rigtig meget. Jeg har så meget mere at give af. Så det er en spændende proces. Og nu er jeg kvalificeret til VM, så nu får jeg jo tilbudt alle mulige ting. Træningslejre og stævner og alt muligt. Og det er jo sådan lidt overvældende, fordi det har jeg ikke været vant til. Altså de sidste 2 år har jeg jo ikke været en del af landsholdets regi. Så nu skal jeg lige pludselig med på træningslejre med landsholdet og til stævner og sådan ting. Så jeg skal finde ud af, hvordan vi gør det her. Og jeg tager ikke afsted nogen steder uden Marco og uden Billy. Så jeg håber, at Dansk Svømmeunion de er indforstået med det. Så det tror jeg lige, at jeg skal sætte mig ned og have et møde med dem om. Faktisk. Så har jeg møde med dem i morgen. Ja, det kunne være, at jeg lige skulle forberede mig lidt til det møde, faktisk. Ja, jeg tager sgu ikke til VM eller nogen andre steder uden Marco og uden Billy Mae. Så det håber jeg, at de er med på. Så er vi i Lalandia. Det her, det er så et sted, som jeg tænker, at jeg helt sikkert skal have billig mad til. Et eller andet sted. Der er sådan et vandland for helt små. For de helt små babyer. Og det er virkelig, virkelig genialt. Der skal så meget have billig mad. Nu må jeg hellere stoppe med at kigge mig omkring, og så må jeg hellere gå til møde. Og se, hvad jeg kan få ud af det. Og om jeg kan få en aftale i hus. Så Lalandia eventuelt kunne arbejde sammen med Vandakademiet. Så det bliver lidt spændende at se, hvad de har at sige til mig. Så er jeg færdig med møde med Lalandia.
Det gik bare mega godt. De er friske på at lave et samarbejde med Vandakademiet, så jeg tror, at nu skal vi lige kigge på, hvordan fanden vi gør det, og med priser, og hvordan man får kombineret billetter til et ophold i LaLandia sammen med et vandakademi. Så der er en masse, vi stadigvæk skal finde ud af, men de er friske på at starte samarbejde. Det er jo for vildt. Så jeg føler virkelig bare, at jeg nailede det her møde for sindssygt. Altså, jeg føler virkelig bare, de var mega optimistiske og positive, og synes Vandakademiet var et godt koncept, og det er bare fedt at møde mennesker, som er positivt indstillet, og som er klar på, at tingene de skal fungere, og at vi finder en løsning. Det synes jeg er fantastisk. Flere af dem. Flere af de mennesker. Så nu skal jeg hjem og rapportere tilbage til Vandakademiet, at vi skal have et vandakademi i LaLandia. Det er fredag morgen, og jeg skal til møde med Dansk Svømmeunion i dag for at snakke om fremtiden. Og ligesom finde ud af, hvordan vi gør det her, hvordan svømmer vi VM med en baby på armen, og ja, træningslejre, stævner, hvordan gør vi det? Og jeg krydser fingre for, at de er super villige til bare at samarbejde helt vildt. Fordi at de kan ikke rigtig putte mig i samme bås som alle de andre svømmere. Det håber jeg, de ved. Fordi at jeg er mor.